er fyldt, eller hvad jeg har gang i. Hvad hedder det? Vi er i gang med uge sidst. Og jeg kan godt lide at se Sofia og Rebecca. Mange af de her grupper. Og dem går der også nu. Ja. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Ja, jeg har gået hjem for dig. Så hvis du gør den offentlig, så kan jeg finde den. Ja, okay. I kommer bare op. Jeg tror, at Bækken har fundet den, eller hvad? Jeg sidder længere, eller? Så det der sker lige nu, det er, at vi er et team, så det er derfor jeg ikke snakker. Hvorfor fik du den idé til mikro derovre? Ja. Freddy, du blev lige beamet. Rebecca, skal vi tage noget? Jo, det er tape. Ja. Nogen, der har tape. Det skal jo bruge tape. Tag fingre i det, og så kan jeg åbne den. Ja, den har jeg også brugt. Det er selvfølgelig også til. De gør, vi ødelægger den. På vores eget fingeraftryk på. Den har den igen egentlig. Hvad er det, du har tegnet her? Eller farve? Jeg har det ikke lov. Hvad hører du? Det er altid Oh, Jeff, really beam the nigga. Ja. I skal trække den over, eller også skal I skærme. Det her er episk. What? Jeg har ikke spillet. Jeg har ikke spillet. Jeg har kun 21.000. Du er blevet lige bil med Jonas. Nu ved jeg sammen. Gør jeg jo ikke.